tilskudsordning er jo en privat institution, der eksisterer i 10 år nu. Ja. Vi er normeret til 55 børn og 4 ansatte. Vi kan ikke få lov at fylde op. Vi har søgt om at få lov at få så flere børn ind. Men de er ikke så velvillige til det. Altså kommunen vil ikke normere altså mere. Nej. Nej. Er det sjovt at gå her? Ja. Godt. Hvorfor er det sjovt? Fordi man laver en hel masse sport. Derfor er det sjovt. Ja. Er der ikke nogen, der går til håndbold, ligesom Katrine? Jo, det gør jeg. Det gør du også. Ja. Det er fedt. Jo. Hvad er det? Det er en tak, hvor man laver et kæmpe idrætssted over en gammel majtaskerfabrik, der skulle hedde det lige huset majtaskerfabrik. Det har jo været bevist, at mere motion i hverdagen gør, at børnene bedre kan koncentrere sig og få en større indlæringsevne. Og så også, at det forebygger en masse sundhedsmæssige ting, og det er jo rigtig dejligt. Mange af de holdninger, Venstre har, det er også nogle af de grundholdninger, jeg selv har. Og det gør, at jeg er tilhænger af den borgerlige del, og især Venstre. Jeg glæder mig rigtig meget til at sætte mig endnu mere ind i tingene og kunne slå et slag for Randers. Gejst og engagement, det er jo det, der har kendetegnet Katrine på holdboldbanen. Og det er også sådan, jeg hører, at hun vil gå ind i politik. Det er jo her i Randers, og der er jo et stykke tid til kommunevalget. Men der bliver hun en god spiller for Venstre, det er slet ikke tvivl. Oh,